Hvad så alle sammen? I dag så skal jeg lave en video, hvor jeg viser min fødselsdagsgave. Hvis min stemme ikke lyder, som den plejer, så er det fordi, at jeg er snot for kølet, og jeg er syg. Men ved I hvad? Jeg har ikke uploadet en video i 2 uger, så jeg tænker, fuck det, sådan jeg er syg. Jeg vil bare optage en video til jer, og det bliver så den her video. Håber I ikke nyder den. De allerførste ting, jeg får, det er 600 spire. Så fik jeg også det her ur. Så fik jeg også det her OB-sæt her. Og strømper. Super, super fed gave. Super fedt sæt. Fik jeg også nogle Nike-strømper. Af min mormor og morfar også. Og det er selvfølgelig også helt vildt fedt. Så fik jeg nogle Nike-bukser af min storebror og min storsøster. Og super fede. Så tænker jeg sikkert, hvad er det her? Det er et GoPro. Jeg kan lige finde det. Her er GoPro. Det er vandtæt, hvis man sætter den her på. Så I skal helt sikkert have nogle mega fede undervands. Billeder og videoer, hvor jeg er ude og bade. Okay, jeg vil sige tusind tak, for at I så med i den her video. Husk at like, subscribe, moin moin.